Hvad laver du der? Danner. Hvad laver du? Danner. Hvad laver du, Kasper? Og? Hav. Prøv lige at komme op til far. Ja, og se. Kan du sige... Kan du sige far? Far. Yeah! Kan du sige mor? Mor. Kan du sige traktor? Dada. Kan du sige farfar? Farfar. Kan du sige Mogens? Mus. Kan du sige Sanne? Jana. Kan du sige Dorte? Daddy. Kan du sige Niklas? Yes. Sige Nana? Nana. Kan du sige Kasper? Abba. Kan du sige... Kan du sige... Hey. Kasper? Kasper? Abba. Kan du sige... Kenzo? Ejo. Ui, du er dygtig. Kan du sige... Fjernsyn? Asun. Du er dygtig. Kan du sige... Nana her? Her. Kald på Nana. Nana. Her. Kan du gøre det igen? Kald på Nana. Ja. Kald på Nana. Nana. Her. Nana her. Nana. Her. Kan du sige... Elsker dig? Ikke dig. Elsker dig. Kan du sige... Farvel? Vel. Kan du vinke? Farvel. Fortæl. Farvel. Du er så fræk. Far. Ja, du er så fræk. Du er så fræk. Ja. Ja. Nej, det må du ikke. Du er så fræk. Abba. Abba. Er det Kasper, der er inde i derinde? Ja. Er han sød? Abba. Abba. Sæt dig ind. Sæt dig ind. Ja. Abba. Abba. Er det Kasper? Det. Jeg må ikke røre ved det. Abba. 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 Far. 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 Kan du sige, elsker dig? Ikke dig. Elsker dig, far. Aisha. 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 Far. Far. Ja, far elsker dig. Må jeg få en nys? En ordentlig nys. Og en klem. Dejligt. Hov.